Godmorgen derude, så bliver det tirsdag. Jeg var lige ved at sige mandag, men det er jo tirsdag. Hvad tænker andre om dig? Hvad tænker de mod om mig? Og nu har de snakket sammen. Hvad tænker de så? Hvad skrev de så sammen om mig? Hvad gjorde de? Hvad sagde de? Kan de lide mig? Er det for dårligt? Er det for meget? Er det for godt? Hvad nu hvis de synes, jeg er for meget? Hvad nu hvis de synes, det er sejt, det jeg laver? Hvad nu hvis? Hvad tænker de? Hvad tænker de om mig? Prøv at, i stedet for at sætte spørgsmål efter det der, så prøv at sætte et udråbstegn og lave sætningen sådan her. Selvfølgelig tænker de noget om mig. Jeg tænker noget om dem, de tænker noget om mig. Og alt efter hvor usikre de er, eller hvor usikre jeg er, så tænker man dårligere om de andre. Eller dårligere om sig selv. Fordi usikkerhed gør, at vi går nedad. Så du behøver ikke at bøvle så meget med, om de tænker noget om dig, for det gør de. Og så kan du sådan kigge på, virker de selvsikre og stærke, så tænker de måske seje tanker, og virker de usikre og i tvivl, så tror jeg, at de tænker nedadgående tanker om dig, i hvert fald hvis du tør stille dig et sted, hvor du stiller dig stærkt. Og hvis du stiller dig svagt, så peger de måske fingre og siger, prøv at se, hvor lille hun er, fordi så bliver de selv større, tænker de. Så det er ikke så stor en gåde, fordi andre tænker noget om dig, i stedet for, men de tænker noget om mig, så konstaterer det i stedet for, fordi så har du gennemskuddet dem. Så er du det skridt længere. Så selvfølgelig tænker de noget om dig, ligesom du tænker noget om dem. Det er ikke så afgørende, om man tænker noget om hinanden. Det er afgørende om, hvor man stiller sig i forhold til det, og om du tænker opad. Altså ønsk alle dem omkring dig det bedste. Virkelig. Du får det ikke bedre af, at andre får det dårligt. Hør lige den her sætning igen. Du får det ikke bedre af, at andre får det dårligt, for det gør du ikke. Du tror, at du får det bedre, for så kan du sige, så er jeg mere end dem, men det er ikke sådan, det virker, fordi du er nedadgående. Det der er en modstandstanke, og den giver dig ikke gode dage, gode timer, gode minutter. Så hvad skal du i stedet for? Du skal konstatere, at andre tænker noget om dig, ligesom du tænker noget om dem. Tænk opadgående tanker, kys dem og send dem alt det bedste virtuelle ting, og jeg ønsker dig alt det bedste, selvom det måske ikke er dine nærmeste venner eller veninder, og selvom det måske lige har en snært af noget fjende, noget, slip det. Fordi når du slipper det der, så bliver du fri. Fri til at gøre alt det, der er vigtigt for dig. Fri til at stille dig ovenpå. Fri til at bruge dine kreative evner. Fri til at gøre alt det, der er vigtigt for dig. Det vil jeg gøre den her tirsdag. Jeg blev lige fanget i noget her i weekenden, hvor jeg sådan tænkte, åh, hvad må de tænke om mig? Indtil jeg lige huskede, Gud ja, det siger sig selv, de tænker noget om mig. Ligesom jeg tænker noget om dem. Og jeg vil øve mig i at sende dem kærlighed. Og jeg ved ikke, hvad de tænker om mig, og jeg kan lige så godt droppe analysen, for jeg finder aldrig ud af det. Læs boostet og gå ud og tag en rigtig, rigtig dejlig tirsdag. Det vil jeg gøre. Jeg synes, du skal gøre det samme. Hej.